Vi er på. Okay, kom. Hvem er det, vi skal præsentere i dag egentlig? Okay. Åh nej, den hakker. Den kører netop der. Nå. Du skal længere tilbage, Julie. Man kan ikke se. Ej, Nyheder. Du, ja, vi. Og i dag præsenterer vi Julie! Hun er altså lidt sindssyg, men... Hun skal i dag vise os, hvordan man laver karate. Nej, det bliver Pernille. Hun skal lave karate på Pernille. I skal jo stå den anden vej. Gør det lige igen. Vi må lige demonstrere gennem, hvordan hun gjorde. Okay, jeg er klar. Først så er det bare... Ja, jeg står fast. Det gør jeg ikke. Hun er sindssyg, jeg ved det godt. Au. Okay. Det er det, man kan lære noget. Okay, så.